Med sletfunktionen nu kørende som den skal, sådan rent teknisk, så vil jeg godt lige lægge det her ekstra lag ovenpå, hvor jeg lige spørger brugeren, om han nu er sikker på, at man vil have slettet for den pågældende bruger, eller user, eller hvad pokker vi skal kalde dem for. Så i stedet for bare at sige delete, og så deleter vi, så spørger vi lige pænt brugeren, om han vil slette. Hvordan gør vi lige det så? Jo, det at vise en slet dialogboks, det kræver jo så, at vi ved, om vi skal vise den eller ej. Så derfor så laver jeg en state variabel til at indeholde den variabel. Så jeg laver lige en state var, hvad skal vi kalde den, is showing delete confirmation dialog. Og den sætter jeg til at starte til at være false. Sådan der. Og når jeg så her siger, nu vil jeg gerne slet, så kører jeg ikke det kode, jeg har her længere. Skal vi se, så gør jeg lige sådan her. Så siger jeg, det der kode, det er lige ligegyldigt lige nu. Så i stedet for, så siger jeg, is showing delete confirmation dialog box lige med true. Okay, hvad kan jeg så bruge det til? Jo, ligesom jeg har en delete her, så har jeg faktisk også selv samme sted en confirmation dialog. Så her er en confirmation dialog, som tager en title, en is presented, og så nogle actions. Men skal vi se, om jeg kan finde den, jeg skal bruge. Jeg skal bruge den, der hedder title is presented. Title visibility og actions. Det er den der, jeg skal bruge. Der står her, presents a confirmation dialog when a given condition is true using a text view for the title. Okay. Men det er den der så. Så den snupper jeg. Den skal have en titel. Okay, så får den det. Det der tekst, som den skal have titlen. Der, det skal være noget tekst. Og det tekst, det kunne så for eksempel være, vil du slette? Spørgsmålstegn. Og is presented. Jamen, vi kan se, det er en binding. Kan I huske, vi snakkede om bindings? Binding er, at confirmation dialogboksen vil også gerne have lov til at lave om på en variabel, som er en state variabel. Heroppe har jeg en state variabel, så jeg kunne godt skrive her, is showing deletion confirmation box, sådan der. Men da, og jeg tror jo lige, jeg vil have det her, og jeg tror lige, jeg smækker det ned på nogle linjer for sig. Sådan der. Men da confirmation dialogboxen også gerne vil have lov til at lave om på den der variabel, når den har vist den, så ændrer den på værdien af den. Så derfor, så skal den være en binding. Derfor dollartegn ind foran der. Og title visibility her, jamen den sætter vi bare til at være visible. Det betyder bare, at titlen på dialogboksen bliver vist. Og så skal vi have en action her. Og en action, I kan se her, det er jo en closure. Det er en, der tager ingen argumenter og returnerer et view. Så den action, den sætter jeg uden for confirmation dialogboksen argumentlisten. Og så skal vi bare returnere et eller andet her. Og vi kunne returnere en knap, hvor der står, ja, vi vil gerne slet. Så jeg laver en button. Og den button, den kommer til at hedde slet. Og den skal have en role, som er en destructive role. Det vil sige, at den får en farve, der hedder rød. Således at den røde farve der, den indikerer det farlige tryk på slet. Og derefter så skal vi så give den en action, der skal ske, når den her knap den nu bliver trykket på. Og her kunne vi jo lave det der if let index
lige med indeks set, og allerede nu får vi et problem. Altså indeks set med lille indeks der, altså det er den der variabel der. Men hov, det kan jeg jo slet ikke få lov til, fordi indeks set eksisterer ikke her. Altså indeks set er jo ikke inde i den her dialogboks her, så jeg skal på en eller anden måde kunne gemme det der indeks set i en ny variabel. Så jeg laver lige en ny variabel heroppe, som jeg kan få adgang til hernede i min confirmation dialogboks. Så lad os kalde den for delete user index. Sådan der. Lad os kalde variablen for det. Så jeg laver heroppe en state private var delete user index og sætter den til at være en int. Vi kan også godt sige en int optional der. Så kan jeg nemlig her, når jeg vælger at swipe herover i højre side, når jeg vælger at trykke der delete, så får jeg vist en dialogboks, står der her, men jeg får også sat den her variabel til det indekssæt, jeg har her. Så her siger jeg det, jeg gjorde før, nemlig if let index, jeg kan også sige delete user index, if let delete user index lige med index set dot first, sådan der. Hvis jeg kan få lavet den der delete user index, så kan jeg sige delete user index er lige med den der delete user index. Så for ikke der skal blive forvirring på de der navne, så lad mig bare kalde den for index der. Og så siger jeg, at den her delete user index, jeg har heroppe, den sætter jeg til at være index her. Sådan. Så kan jeg jo hernede, hvis der er et index, iflet index lige med delete user index, jeg er tilbage igen hernede i selve knappen, så hvis den her user index, delete user index heroppe har en værdi, har den her, så kan jeg kalde state controllerens slet, altså state controller dot delete med index, index her. Sådan. Lad os se, hvordan det spiller ind. Så hvis jeg trykker på resume her, kan vi se, om det virker her. Og så kan jeg jo, ja, jeg kunne lige putte Yvonne på igen, så kan vi jo slet Yvonne en gang mere. Så lad mig lige lade et nyt dokument over i databasen. Field first, det er en string, der skal stå Yvonne. Last, var det Sørensen? Yvonne Sørensen. Og born var en number 1934. Save. Sådan. Så skulle jeg gerne have en Yvonne Sørensen her. Det har jeg Søren også. Så lad mig prøve at slette hende. Jeg swiper. Trykker på delete. Prøv lige igen. Vil du slette? Ja, det vil jeg godt. Jeg trykker på slet. Og så forsvandt Yvonne. Wow, det virkede. Lad os kigge over i databasen, om vi rent faktisk fik slettet derovre. Det gjorde vi Søren. Herover er der ikke nogen i Yvonne længere. Så det virker stadigvæk det hele, men jeg har fået lavet en dialogboks, som gør, at jeg lige kan lade være med at slette. Så hvis jeg her trykker op, Benny, vil du slette Benny? Nej, det vil jeg ikke. Jeg trykker på cancel. Se, så sker der ingenting. Så jeg kan lige nå at tænke mig om en ekstra gang. Ja, det var det for den her video. I næste video, så kigger vi lige lidt på, at det er jo ikke sikkert, at jeg vil have den liste her, så det indeks der, det giver faktisk et stort problem. Men det ser vi på.